Jeg ved ikke, hvornår jeg besluttede mig for at besøge ham. Men jeg tror, det havde noget med årstiden at gøre. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg tænkte, at han måtte være ensom. Her når vinden blæser os op til dans. Den dans, jeg vidste, han ville takke nej til. Og her, når bladdød og naturens våde tæppe gør verden stille for en stund. Hvordan ville han mon klare stillheden? Han havde løjet, så længe jeg kunne huske. Som barn fortalte han altid historier om blå mus i kælderen, russiske onkler med haler og hugtænder, og en maskine i dagligstuen, som kunne lave onde drømme om til søde kager. Der var ikke den psykolog i byen, som ikke havde konkluderet, at drengen var rask, intelligent og sund, men med en fantasi, som ville få baron von Münchhausen til at rydme. Han var ener. Han var original. Og prisen for originalitet er, som vi ved, misforståelse. Og jeg havde set det som min opgave at beskytte ham mod verdens misforståelser. Jeg smilte derfor gennem tårerne, da jeg så ham stå der midt i lejligheden. Og for første gang så verden, som han så den. Og så, at han altid havde talt sandt. Thank you.